Jeg er gået i de hellige haller, og det er jeg, fordi jeg skal hente en helt særlig bil, som jeg gerne vil fortælle dig meget mere om. En bil, som jeg personligt har glædet mig rigtig meget til at køre i. Og en bil, der er så særlig, at jeg faktisk vil gå så vidt som til at sige, at bilen, vi netop har fået på lager, er den eneste af sin slags i Danmark. Kom med, så kører vi en tur. Bilen, som jeg sidder i lige nu, er en Abarth 124 Spider med en automatgearkasse. En speciel bil fra et helt specielt mærke. Abarth har alle dage været et skingrende vanvittigt bilmærke med mange, mange sjove kreationer. Abarth har formået at presse 170 hestekræfter ud af den lille 1,4 liters turbomotor. Abarth har ud over forøgelsen af hestekræfter også lavet en del andre ændringer. De har blandt andet sat en Bilstein sportsaffjedring på, og så har de vigtigst af alt sat Abarths sportsudstødning på. Og den lyder himmelsk, skulle jeg hilse at sige. Bilen her skal opleves. Vi har den på lager hos Lettermann Leasing i Herlev. Klar til prøveture, men selvfølgelig også klar til omgående levering, så du virkelig kan komme ud og nyde sommeren i den her lille sportsvogn.